til. Har de nogen film her? Jeg er lige ved at hæve en bogstav op. En hel ord af om. Jamen velkommen. Og nu synes jeg, vi skal have lov til at se en af de her fantastiske gode filmer, vi har lavet. Jeg kommer ikke god for dig. Jeg tror bare, jeg vil svøre videre her.